Vi har skrevet en synopsis med temaet klima, og i vores indledning der har vi skrevet, at klimaforandringerne er en stor debat, som fylder meget over hele verden. Alle mærker en hverdag præget af klimaforandringer og gode intentioner, men i denne krise er der langt fra ord til handling. Klimaet er en bekymring, som fylder hos både unge og ældre, men hvor det fylder mest. Og det er det, vi ligesom har valgt, vi gerne vil undersøge den her opgave. Og i vores problemformulering, der har vi skrevet, at hvordan påvirker klimakrisen forskellige vælgergrupper. Og med baggrunden til det her, det er, at vi gerne vil undersøge, hvordan det ser ud hos forskellige vælgergrupper. Og det kunne være interessant. Og ved vores redegørende, der har vi valgt at finde ud af, hvad er en skillelinje, og hvad refererer skillelinjer generelt til, og at se på anvendelsen, og sociale skillelinjer samt politiske skillelinjer. Og ved det første bilag her, ved figur 2, bilag 1, der har vi lavet en sammenligning, hvor man kan se kvinderne, og hvor man kan se mændene, og hvor alvorligt de ligesom ser klimaforandringerne for at være i øjeblikket. Og der er 74% af kvinderne, som ser det for, at det er et alvorligt problem, mens der så kun er 7%, som ser det for ikke at være et problem, og 19%, hvor det er et mindre problem. Og ved mændene, der siger de, at der er 67, hvor det er et alvorligt problem, samt 14%, hvor det ikke er et alvorligt problem, og så 19%, hvor det er et mindre problem. Der kan man lidt se, at kvinderne er mere bevidste for det i hvert fald. Det er i hvert fald langt mindre procent, hvor det ikke er et problem, end i forhold til mændene, som har dobbelt så høj procent, nemlig 14% i forhold til ikke et problem. Og i vores anden figur, her ved figur 1-2 under bilag 1, hvor bekymret er du for, at klimaforandringerne vil være til skade for dig personligt i din levetid, kan vi se, at 60 plus, hvor inden for høj grad har 8%, og i nogen grad er 20%, mens mindre grad er 51%, og slet ikke har 19%, hvor der så er 3%, der har ved ikke. Og kategorien 18-29 år er der i høj grad 34%, og i nogen grad 38%, og i mindre grad 22%, og slet ikke har 24%, og så er der 3%, der har stemt ved ikke. Og ved figur 3 her, hvor vi undersøger, hvem der ser klimaforandringerne som et alvorligt problem, hvor de har opdelt det efter uddannelsesniveau. Der kan vi også se, at hvis du har en lang videregående uddannelse, så er det 86%, som ser det her som et alvorligt problem. Imens hvis du ikke nåede længere end grundskolen, så er det 65%. Og fra det spring her, fra grundskole til lang videregående uddannelse, der kan vi også lidt tænke os frem til, at det giver en god mening, fordi at du har fået det mere viden, og du er blevet det mere bevidst om, hvad der sker ude i samfundet. Så at du har mere viden om, at det er et alvorligt problem. Så at jo mere uddannelse du får, jo mere bevidst bliver du om tingene. Så hvis vi kigger her med, at hvordan vælgeradfærden er ud fra, at de unge er de mest bekymrede, så kan vi også se, at der er ligesom en tendens til, at de unge siden folketingsvalget i 2022 får mere klima som en del af deres stærkeste mærkesager. Og det kan vi se ved, at Enhedslisten har fremgang med 8 mandater, og Venstres tilbagegang grundet Venstre, kan man sige, forsvarer landbruget. Ja, det der foregår også, at Inger Støjberg, hun er blevet klimapolitiker. Danmarks Demokrater støtter overgangen til vedvarende energi med hensyn til arbejdspladserne også. Og der er også den der splittelse i Venstre om klimapolitik. For eksempel Troels Lund Poulsen vil forsvare traditionelle principper, imens Inger Støjberg kan tiltrække venstrevælgere som nye klimapolitikere. Og til vores diskussion, så hvilket partier kan appellere til klimaet som skillelinje ved figur 1.6 bilag 2. Hvad menes der at de tungeste vejende grunde til, at vi i Danmark skal gøre en indsats mod klimaforandringer? Der kan vi se, at ansvar over for kommende generationer i 2016 er lige med 89%, og i 2018 har den 80%, og i 2020 er det 76%, og i
2022 har vi 70%. Og med hensyn til at beskytte naturens levesteder og arter, ligger den i 2016 med 61%, og i 2018 med 62%, og i 2020 med 68%, og i 2022 59%. Sådan har strategier med samme fokuspunkt. Og i bilag 3, hvor der er grøn bekymring for nyt klimaudspil, og vi frygter for naturbeskyttelsen, der har vi også minister, der udtaler sig om, at det her det er ikke nogen nem løsning, fordi at vi kan vælge at bevare naturen for økosystemtjenester og trivsel, men at vi ligesom skal prioritere grøn omstilling ved at reducere klimapåvirkningen og skifte til vedvarende energi, men at ifølge Birgit Hansen, så mener hun, at der er en barriere mod naturhensyn, at vi hele tiden skaber flere problemer, eller skaber flere ting, der gør, at vi ikke kan komme videre i det her. Og ja, Green Power Danmark, de ønsker en samme eksistens mellem natur og vindmøller, og de vil gerne have, at der skal flere vindmøller op, men at der altid vil være nogle borgere, som klager og sådan noget. Og EU involverer borgerne i overgangen til vedvarende energi, fordi de føler, at det skal komme mere op nu, og at vi borgere skal involvere os mere i det i hvert fald. Til vores konklusion, der kan vi jo konkludere, at klimakrisen det påvirker forskellige vælgergrupper på forskellige måder, og det har jo skabt den her politiske skillelinje, hvor partier kan appellere til at vælge gennem fokus på naturbeskyttelse og ansvar over for fremtidige generationer. Og det er især de unge, vi ser, som bekymrer sig meget om klimaet, hvilket giver god mening, fordi det kommer meget mere op i medierne, og tiltrækkes af politikere med klimaet som prioritet, hvilket giver partier ligesom en fordel ved at have biodiversitetsbeskyttelsen som kernesag. Og det kan fremme politisk interesse i partier, som har klimaet som en central politisk sag.